Velkommen til denne her lille åbning af Enso SodaStream. SodaStream, det er jo sådan lidt toppen af poppen inden for alle de her danskvandsmaskiner. Vi tager lige et hurtigt kig på, hvordan den her er. Det skulle være den nyeste, og så formodentlig også den bedste. Jeg har lige snydkigget lidt ind i den, så jeg er lidt forberedt, men jeg ved faktisk ikke meget om det. Det er helt nyt for mig også, det her. Men lad os lige tage og kigge herind, så kan vi se. Første, der møder os, det er faktisk ret fedt. Det er et lille tilbud. Her får du simpelthen en gratis ekstra flaske, og kvæg, der så vidt jeg ved kun er en med i pakken, så det er rigtig fedt. Og det er selvfølgelig nok, fordi at så har de din e-mailadresse til senere tidspunkt, men for dig betyder det, at så kan du altså få sådan en flaske helt gratis. Udover det, så er der en rigtig fin lille kuvert med her, står welcome. Til hvad? Det ved jeg ikke. Rigtig fint. Rigtig sød besked. Det er altid rart, når nogen siger velkommen til. Og når du åbner her, så kan du så se, så er der en sådan en lille drip tray her med drøbbebakke, hedder det på dansk. Og vi tager den ordentligt op, så man kan se den her. Lige pakket ind i plastik. Og igen, så har vi en, den hænger så godt fast her. Men et stykke rensestof, som nok er sådan lille fin ting her til at rense maskinen udenpå, går jeg ud fra. Og sådan ligesom, det giver faktisk en meget fed fire ud på sådan en med her. Det er sådan lidt eksklusiv følelse. Og den sidste ting, der er med her, ja, det er sådan en lille mini-manual, kan jeg lige hurtigt komme tæt på her, hvor man så kan se stepsene for at sætte det på. Det bliver ikke lige den her video, du ser det, men nu kigger vi lige lidt videre og ser, hvad vi finder herinde. Så her har vi faktisk, så vidt jeg kan se, det eneste der er her i toppen, det er låget til flasken. Det skal der også være. Nu har vi lægget den her bagved, og så tror jeg, så kommer det spændende nu her. Her. Sådan en rigtig fin pose her. Og her har vi så selve SodaStream Enso. Og det er jo altså det er sgu okay design, synes jeg, for at være helt ærlig, ikke? Og så må man jo kunne tage den her lille en ud her, og så er der noget plastik, når du så tager det af, så er den jo til her, så det ligesom kan lige håndteres der. Og så skal jeg se her, hvad for en side det er, man tager den her flaske til. Man behøver så åbenbart ikke at skrue så meget. Nu har jeg set, at jeg er rigtig god til at skrue, men skal simpelthen bare lige hive den her ud. Så kan man tage den her flaske af, og så kan du proppe den her på. Når der er kommet dansk vand i, eller sodavand, eller hvad du nu laver. Det kan du se i en anden video, at det faktisk er muligt at lave noget sodavand også. Så kan du proppe den i køleskabet eller drikke den med det samme. God idé lige måske at bare proppe koldt vand i den her, når den er tom, og så sætte den i køleskabet, så den er klar til at komme i SodaStreamer her. Bagved er der lige sådan en ordentlig ting her. Skal vi se her, sådan, så åbner man, og nu skal jeg dreje den her. Så her er der sådan en gasbeholder, eller ja, det ved jeg ikke, brusbeholder, det er jo en eller anden form for gasmekanisme, som man så lige kan proppe ned her.
Så det er egentlig sådan, det her det fungerer, og det er en rigtig, rigtig fin maskine. Og så laver jeg en anden video, hvor jeg sådan lige hurtigt viser, hvordan man rent faktisk bruger den, og det er, nu har jeg ikke prøvet det endnu, men jeg kunne ikke forestille mig andet, end at det er dejligt nemt og lige til at gå til. Det kan jo mærke til, at en ting jeg havde regnet med, det var, at jeg faktisk skulle sætte den til et eller andet sted, sætte min stikkontakt, men der er altså ikke nogen ledning med, så det er jo rigtig fedt. Sidste ting der er, altså, og det er sådan selv indpakningen her, der er design inden i selve kassen. Det er nok Danskvandens KitchenAid her, og så er der jo sådan en lille manual og licens. Jeg tror egentlig ikke rigtigt, man behøves den her, så lang tid man bare har den her Quick Start Guide. Og hvis du slet ikke gider se den Quick Start Guide, så se lige den video, jeg så også har lavet om, hvordan man starter den, så behøver du ikke engang at læse Quick Guiden, men ellers så det burde rigeligt. Så tak fordi I lige kiggede med her. Hej.